Jeg vil ikke så meget komme ind på indholdet af den her dias, jeg har lavet. Jeg vil mere gå ind på, hvordan jeg har tænkt, at den skulle bruges. Altså, jeg vil lave en dias, som også en af mine kollegaer kunne bruge, hvor den indeholder de forskellige ting, som jeg så ville komme ind på i forbindelse med opstarten af det her forløb. Det, der ville være vigtigt, det var, at eleverne så fik en introduktion til det her Google SketchUp. Her ville jeg så vælge at bruge programmet, og så vil jeg gå ind og vise dem, hvad for nogle funktionaliteter, der ligger i programmet. Det er selvfølgelig vigtigt, når man her taler om kollegaer eller andre, der skulle kunne overtage det, at det skal være en kollega, som også er fortrolig med at bruge Google SketchUp. Ellers så vil hele det her jo falde til gulvet. Så det kan man sige, det er jo vigtigt omkring det her, at hvis man bare giver noget videre til en anden, så skal de også være i stand til at bruge de digitale muligheder, der er omkring det her. Så vil jeg komme ind på selve forløbet af det. Hvordan tænker jeg, man skal didaktere det her? Det vil sige, hvordan er det selve didaktikken i det her skal være? Hvad er det, eleverne skal have ud af det her? Hvad er det, de skal lære omkring det her? Og hvordan skal de evaluere på selve forløbet her bagefter? Og så står der lidt om, hvad det er for nogle programmer, de skal bruge, altså Google SketchUp og Screencast her i det her tilfælde. Og så vil jeg lave en tidsplan, så man helt præcis kunne se, hvad er det for nogle mål, der skal være opnået, hvad er det, man forventer af dem på de forskellige tidspunkter, og de vil også kunne se, jamen det er forskellige opgaver, der vil også være noget feedback, og der vil være noget ændringer, og så vil der være noget evaluering, også fra andre elever undervejs, og til sidst så vil der være noget fælles, hvor man samlede det hele op. Og så vil jeg komme lidt ind på læringsmålene. Hvad gælder det om i den her, eller i de her opgaver? Netop det her med at lære det at kende. Hvad er det, vi skal bruge det til? Netop fordi de skal bruge det i andre sammenhænge efterfølgende. Og så vil jeg lade dem reflektere over, netop hvornår kan de bruge det her. Og så vil jeg egentlig afslutte selve præsentationen med, hvad det er, vi skal i gang.